Okay, på figur 1 her, der skal vi se på plantecellen. Først skal vi kigge på cellevæggen. Cellevæggen, den yder beskyttelse til cellens indre, altså herinde hvor alle organellerne osv. sidder. Cellevæggen, den består primært af cellulose, og i cellevæggen befinder der også planternes afstivning, altså det som der holder planterne oprejst. Cellulose, det er et kulhydrat, som er sammensat af lange kæder af glukose, som også er kendt som sukker. Her har vi cellekernen. Cellekernen, det er selvfølgelig den vigtigste del af cellen, og det er der, hvor det arvelige materiale sidder, altså DNA'en. Og ja, inde i cellekernen, der sidder der jo så nogle kromosomer, som der så er de strukturer, som der ligesom bærer rundt på DNA'en / det arvelige materiale. På dansk, der står DNA for deoxyribonukleinsyre, og det er jo så det her molekyle inde i kromosomet. Som vi så har gjort i forsøget, der har vi jo haft det her jordbær, som har været nedfrosset. Og når cellevæggen i jordbæret, som der jo så består primært af cellulose, bliver nedfrosset, så bliver der dannet iskrystaller. Og når der så dannes iskrystaller, så bliver cellerne ligesom smadret. Så de har ikke rigtig nogen væg mere, og så flyder de bare rundt. Så når man egentlig tørrer jordbærene op igen, så er det primært blevet om til en eller anden form for jordbærgrød. Det var så det for figur 1. Her på figur 2, der ser vi en celle. Den her celle er i forhold til vores forsøg, så jordbærene, som så er en plantecelle. En celle i sig selv er generelt et hvert levende væsens hovedsagelige byggesten. Og som jeg fortalt og vist på figur 1, så findes der inde i cellen en masse forskellige organeller, som vi ikke lige kan se her. Og så findes der cellekernen, og hvor inde i cellekernen findes en masse kromosomer. De her kromosomer, det er egentlig nogle sammenklumpninger af DNA-strenge. Så kommer vi lidt ind på nogle proteiner, der har noget med en lille smule med DNA'en at gøre. Proteinerne, det er organiske stoffer, som er opbygget af kæder af aminosyrer. De her proteiner, de er blevet dannet af cellen, som ligesom har dannet proteinerne ved at bruge DNA-molekylernes genetiske informationer. Nu skal vi snakke om den her histon. En histon, den hjælper med at komprimere DNA'en.
ved at histonerne de ligesom ruller DNA-strengene sammen. Og når de så har rullet et DNA-stykke sammen, så ruller den det samme rullede stykke DNA sammen igen og igen og igen og igen. Og grunden til at den gør det her, det er så at der kan være en masse DNA inde i sådan et kromosom her. Nu kan vi se et nukleosom her. Et nukleosom, det er et sted hvor i kromosomet, hvor at DNA-strengen den er blevet viklet sammen 8 gange. Og som i forsøget, der brugte vi også en ananas. I den her ananas, der findes et type enzym, og jeg kommer ind på, hvad enzym det er lige om lidt. Og det her enzym, som der hedder bromelin, det nedbryder proteiner, ligesom nogle af de enzymer, vi har i tarmsystemet. Enzymer, det er biologisk dannede stoffer, som oftest proteiner. Et enzym, det er en katalysator, og at det er en katalysator, det vil sige, at det er en ting, der forøger en reaktionshastighed. Her på figur 3, der skal vi kigge lidt på DNA-molekylet. Inde i DNA-molekylet, der har vi flere forskellige nukleotider. Et nukleotid, det er for eksempel det her, de her 3 punkter. Et nukleotid, det er opbygget af en nitrogenholdig kernebase, en pentose og en eller flere fosfatgrupper. Eller med nogle andre ord, der kan vi også sige, at et nukleotid det består af en base, en sukker eller deoxyribose, hvad man har lyst til at kalde det, og så en eller flere fosfatgrupper. En deoxyribose, det er et sukkerstof, som der er en organisk forbindelse og er afledt af pentosen ribose. Fosfat, det er et uorganisk kemikalie og er salte fra forskellige fosforholdige syrer. Der er 4 forskellige baser. Der er guanin, cytosin, thymin og adenin. Blandt de her baser, der kan man kun lave 4 forskellige bindinger. Og det er jo så for eksempel thymin, adenin, og så vender man sig om på dem, og så står der adenin og thymin. Og det samme med cytosin og guanin, så står der guanin og cytosin. Herinde imellem baserne, der har vi nogle hydrogen- eller brintbindinger. De her brintbindinger, det er ligesom det, der holder baserne, eller de 2 dele af de 2 strenge af DNA-molekylet sammen. Desuden, at hvis et stykke DNA det skal replikeres, så er det hydrogenbindingerne her, der ligesom bliver spaltet op, og så sætter de sig så sammen med nogle nye baser for at danne et molekyle mere. Og så som en lille sidenote, så kan jeg fortælle, at hvis man opvarmer et DNA-molekyle, så er det hydrogenbindingerne her, der allerførst bliver opløst.